Jeg ved, jeg kan høre en kig. Slap splash, hvad fuck er det? Hvad så, Nagi? Kan jeg ikke høre en kig? Elias, vi bliver nødt til at stille dig alle spørgsmål, for jeg ved ikke, hvad det er. Nej, men hvad er det, du gerne vil spørge om? Ved du, hvad slap splash er? Ja. Jeg sagde en. Det er nogen, du slapper, og så får du splash ud af det. Lopper du hende her? Jo, der er en kiste eller sådan noget. Oh. Jeg synes sgu da nok, jeg kunne høre den. Jeg kan holde med kiste. Hvad er det her? Der ligger en... Prøv at se det her. Rocket Jam. Rocket Jam? Jo! Nå, det er den der, du kan flyve fucking højt med, er det ikke? Den der, så kan du hamre ned i jorden. Den der holder minis. Altså... Okay. Ej, hvor er du dårlig, Oscar. Jeg blev pillet væk, ikke? Nej, byg. Hvorfor blev det helt så rødt, der var pillet? Tak. Okay, Nicky, stak det der, Nicky. Jeg er sød. To hold. Hvor der ikke blev snipet? Der er nokket en. Hvor var det, vi blev snipet for? Hvor? Der er en eller anden oppe i løbet. Hvad er det der? Der flyver derop. Det er sådan en rocket. Person. Havoc. I har ikke noget healing eller sådan. Den er dårlig, den her. Ham der er der, lige foran, ja, foran der, han er næsten død. Han er nok. Pelle lidt om. Er I klar? Prøv at se der. Det var dig, der. Nej! Fik jeg ham? Fik jeg ham? Jeg tror, der er en, der er død af forlæmmet i hvert fald. Damn, okay. Hvad er det her? Jeg ser ham. Jeg er klar. Se du? Nej, det var en kylling. Hvad sagde du? Elias, kig op på mig. What the fuck? Prøv at kig. What? Jeg ser mig. Ja, derovre. Han sniper derovre, for der var jeg sat på. Men de kan ikke... Der er en, der sniper på os. Du kan se hans scope-ting. Der er to, der er noget. Lige der. Vi kom. Jeg har ingen idé. Du kan se lyset der. Hvor lyset er. Er nogen, der har noget healing? Jeg har noget. Ja, han begynder at snipe på mig nu. Okay. Ja, bare... Gutter! Hvad så? Ja, hjælp mig her for helvede! Jeg kan sgu da ikke finde ud af en med en. Han er mega low, 1 HP! Vi bliver snipet efter. Ja, jeg dræbte ham. Hvor er det, vi bliver skudt fra? Okay, hvor blev du snipet fra, Elias? Han blev skudt. Ja, det er ham. Jeg tror, det er derovre fra. Bare lige bygge inden, Elias. Han er faldet ned. Hvor kan du lige penge der, hvor de bliver skudt fra? Hvor... Dernede, tror jeg. Okay. Jeg er klar til det her play her. Kom så, gutter. Nå, han løb derhen nu. Hvor han? Derhen, der var jeg markeret. Hvad? Du kan ikke bare hoppe op, sådan her makker. Nå, flækker jeg ham bare, okay. Han er fucking low. Ja, jeg fik ham, man. Let's go. Og jeg fik den der fucking med Crown Royale. Kom nu, gutter. Okay, fik vi alle sammen så i Crown? Jo. Nej. Jo, altså, vi fik alle sammen Crown, men du var den. Jeg havde et Crown Victory Royale. Ja. Let's go. Men har I også et Crown Victory Royale nu? Ja. Eller, nej, det ved jeg ikke. Nej, vi har bare en crown.